Hej, jeg er Isabel fra Butik Isabel. Jeg hjælper transpersoner og crossdressere med styling og makeup, fotosession og rådgivning, vejledning og hvad der ellers lige er behov for. Jeg er her i mit studio, som jeg lige vil vise dig rundt i. Kom med. Når du ankommer her hos mig, så vil alting være helt privat og diskret. Og jeg har nogle forskellige rum, hvor vi kan tage billeder og video i. Jeg har et separat rum, som jeg bruger til makeup og omklædning, så du kan føle dig tryg i hele forløbet. Og jeg fortæller lidt mere senere i videoen omkring, hvad jeg ellers hjælper til med. På det her smukke billede, der kan I se Linda, som en af mine modeller, som jeg ofte tager billeder af. Efter det her billede, der kommer der en kort video, hvor jeg viser, hvordan man laver makeupundervisning på Natalie. Når du kommer til en makeupundervisning hos mig, så har vi inden vi mødes aftalt, hvilke produkter du selv medbringer. Det afhænger jo helt af, hvilke ting du selv har derhjemme. Og resten supplerer jeg op med til selve undervisningen. Vi går igennem trin for trin, hvordan du lægger din makeup som basic. Det vil sige, at du får en forståelse for, hvilken rækkefølge du skal lægge din makeup, og hvordan farver har indflydelse på det endelige resultat. Undervejs så er der selvfølgelig plads til alle de spørgsmål, du engang må have. Og vi tager også billeder med din telefon efter hver trin, så du ligesom kan følge det, når du er kommet hjem. Du får en guide med fra mig af, som er helt simpel, så du kan se også, hvor skal du lægge den forskellige makeup. Og på den måde, så kan du lære at kunne øve dig selv meget lettere. Jeg guider dig på den ene side, og så gør du det selv på den anden side. Det vil sige en ting ad gangen. Så vi starter for eksempel med foundation, og den lægger jeg så den ene side, og så gør du det den anden side. Og sådan er det hele vejen igennem. Jeg afholder også tourservice rundt omkring i Danmark, hvor jeg tager rundt til nogle af de større byer, og så kan man møde mig der. På billedet her, der ser vi Trine. Trine, hun besøger mig i Aarhus. Og så medbringer jeg de produkter, ligesom jeg gør, når jeg tager til København, som der nu engang er brug for til den her fotosession. Priserne til min turservice, det er det samme, som hvis du kommer og besøger mig i eller på Falster. Så på den måde, så er det ikke dyrere for dig. Og det er sådan en ekstra service, jeg tilbyder. Så der skal du holde lidt øje, så kan du se, om jeg kommer i nærheden af din by. Jeg afholder også forskellige weekendophold, hvor man kan komme fra fredag til søndag. Og så kan man være omklædt hele weekenden, og jeg vil være til stede hele tiden og tilbyde min hjælp og service med makeup og styling, billeder og video, og så også noget shopping. Jeg vil sørge for, at vi får noget at spise, og som I kan se her på den her video, så er det Natalie, der er på videoen, hvor hun har sin super smukke kjole med, og det er vores sidste ophold på Kragerup Gods. Og det er to gange om året, der afholder de her ophold, og den ene gang om efteråret er det Kragerup Gods, om foråret i maj måned, så er det et andet sted, jeg vælger forskelligt fra år til år, og alle er naturligvis velkomne. Jeg håber, at det har givet dig et lille indblik i, hvad det er, jeg tilbyder af services. Du er naturligvis altid velkommen til at kontakte mig, hvis du har spørgsmål til de forskellige service, jeg har, eller hvis der er noget, du ikke lige kan finde på min hjemmeside. Til sidst så vil jeg blot informere om, at du selvfølgelig også finder en masse lækre produkter inde på min webshop. Og er der noget, du mangler, så kontakt mig, så vil jeg gerne prøve at skaffe det hjem til dig. Og ellers så nyd den her fine video af smukke Natalie.